Okay, nu er vi live, Hallo. tror jeg. Jeg skal. Okay, jeg tror, vi er live nu. I don't know. Hvor er det dårlig grafik? Okay, nu bliver det lidt bedre. Vi starter bare lige, Niklas. Ja, det bliver bedre, når nogle gange siger, når kvaliteten bliver, så nogle gange, hvor den bliver dårligere, og nogle gange. Og så bliver den bedre, og så god. Siger noget! Siger noget! Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Du, du, du. Ej, Nå! Niklas. Kommer livestream. Jeg ved ikke, om jeg skal købe den der. Jeg har jeg en til jer? Please, en til jer. Jeg er en til jer, eller er det bare mig? Det kommer an på, hvad du kigger an på. Hvad er det, du kigger på? Hvor er det, du kan se det her? Hvor er det, du kigger hen? Åh, det lægger ikke. Åh, nice, man. Jeg fik ja, jeg det. Kigger. Hvis du lige lader mig sige noget, mand. Eller lægger det? Det håber jeg ikke. Okay, det lægger for jer. Eller jeg ved det ikke. Hvor, hvem er det, der ser med? Skriv lige. Vi lander i teltet. Der er giveaway. Vi skal bare skrive. Der er giveaway. Man skal skrive udråbstegn, og så giveaway. Så for hopper du ikke. Åh, det lægger lidt. Jeg må sådan lidt undskylde, hvis det er lag, men jeg kan den sådan rimelig tærne. Hallo, det er den person, der nu ser med. Det er også, det gider ikke at få. Okay. Det lægger sæt i med mig. Det er forunder, at det lægger så meget med. Åh, det lægger. Please, kan jeg dræbe mig med lag? Dræb bare ham med lag. Okay, det er oh, lags, man. Oh, jeg dræbte ham, man, med lag. Åh, det lækker, mand! Jeg lige sat højst 30, jeg pludselig sidder på sådan en. Jeg skal lige lige ændre noget. Nu kører det faktisk lidt bedre, så det er nice nok. Ej, noget lort, mand. Den kan se køre bedre, når du er sådan på 30. Det ved jeg, det er det, jeg selv lige sagde til dig, Magnus. Mhm, du sagde det bare, der er to seere. Hvad er det for noget? Hvorfor begynder den at lyse rød, sådan, når jeg står, at jeg er live? Tryk på ready, ready, ready. Nej, så igen på. Oh, life. Og jo, det gør en forskel, Marcus. Ja, hvorfor, Niklas? Nå. Fordi det bliver godt. Det gør en forskel, hvad tænker du på, Niklas? Party fails. Okay, man skal skrive det, der står her i chatten, nemlig give away. Sådan der, så er der med at give away, hvis du skriver det. Jeg ved ikke, hvor han der Lukas Haus er.
Hvad sker der? Ja, der var bare lige en glitch. Vi inviter lige, Niklas, inviter lige ham der, Lukas. Er det dig, der ser med igen, Lukas, eller hvad? Ja. Ja, så bliver vi fuld squad. Så. Det var fordi, så bliver det lag. Bliver det så lag? Okay. Nå, men han er i gang med en. Ja, så er det lige meget. Nå, men hvad han er i hvert fald med. Hvad siger den der? Prøv at se, prøv lige at se her. Jeg er sygt tæs, og tror jeg får den. Der kommer en, måske en video i morgen, hvor jeg har den. Tror jeg. Nu burde det altså ikke lægge så meget, ellers må jeg altså mere kan meget undskylde det. Det kører 30 fps, så det kan godt være, at det er ligesom sådan hak meget lidt, men det er fordi, det sender her. Jeg er nødt til at stoppe på livestream, guys. Så gå ind og se min i stedet, for den er rigtig god. Se min. Hvordan kan jeg slå det til 30? Niklas, du skal lige sige, at min den er... Åh, hvem er det, der ser med? Hej! Hej med den, der ser med. Jeg ved ikke, hvem der ser med. Hvor hopper vi? Hvor hopper vi? Jeg til det. Skriv lige, hvem det er, der er med. Inden. Åh, min ping er høj. Min, den er 81. Min ping er sygt høj. Hvor meget min er din? Min, den er på 900. Min, den er på 100. Ej, hvis det lægger lige så meget som før, så kommer der... Og jeg tager det der hus med kisten på taget. Jeg kan desværre ikke. Gå ind og se min i stedet for. Jeg går ind og se Markus'. Den lægger sådan lidt ikke så meget. Det gør ikke noget. Den er sådan fin nok, så. Er du var død? Ja. Er du død, eller? En trap? Hvad? Han bliver død bedre. Jeg hedder Markus Henriksen. Den glæder jeg selvfølgelig. Jeg holder bare med disco-granat. Hvis du får noget godt loot, og jeg ikke må komme det hen på det hele stedet, det gør jeg nok. Åh, næsten. Så sikkert en fjende i hvert hus i. Okay, jeg har en shield potion. Enemy spotted. Enemy spotted, you better fuck off, asshole. Oj, der er en. Han har ikke set den. Jeg tager chest. Sådan der, nu har jeg også på. Og jeg er to semi- eller autosniper. Okay, men jeg har så en shield. Prøv, det kan jeg ikke. Så bliver jeg skudt. Jeg skal okay, lige for, at jeg helt... Du sniper. Du skal altså... Snart have en pumpe eller noget. Sådan der, så har jeg sådan en syg adgang. Ellers så bliver jeg nødt til at kaste min disco-granat. Det er lige for, at den er bedre. Sæt det ind i en crossbow. Jeg kommer, Markus. Jeg kommer. Ja. Øj, jeg blev skudt efter, men han er fremme. Hvor var han til dig? Kan vi gå herhen?
Skal jeg stable skjold, og så stabler du på bandage eller det der? Kan du være sådan? Ja. Oj, jeg har en... Jeg har en tæt. Jeg har intet. Godt. Jo, det er min pistol. Og det er minis hernede. Okay. Nej, jeg har også minis. Niklas, kom lige ned til mig. Jeg stabler på skjoldet. Ja. Så stabler du på den. Ej, Markus. Du er ramt aldrig ikke ramt. Jeg ved, hvor der er en chest. Dips. Du ved, hvor der er en chest. Åh, der er en tag her. Ej, det er min! Hvad tog den? Vil du have den her? Nej. Jo, det vil jeg gerne. Det jeg har. Ej, drop den! Nej. Jeg sagde, at jeg ville have den. Jeg fik den først. Jeg så den først. Det var mig, der først så chesten. Nej, jeg skulle da ellers... Jo, det var det var mig, der hørte den. Ja, du hørte den. Ja, så... Vi er herovre, skyder os! Heal mig! Jeg sender, han kommer nu! Ja, jeg kan godt nå det. Jeg kan ikke nå det. Bagfra dig. Ej. Der. Jeg skulle lige lege lidt. Lege professionel bygger. Oj, jeg mangler kun at place så 12 in squats en gang mere. Jeg ligger lige op. Vil mig selv, mand. Kigger på din livestream nu, så er der nogen, der kommenterer. Hey, hvad er din giveaway, mand? Det er skins. I hvad? Ja, i CSGO. Hvad er det for en skins? Det er revolverskins. Det kan også være den anden en. Jeg skal lige holde noget, hvorfor en det er. Ja, et teltet. Hvor er der to, der tager med? Skriv giveaway. Altså skriv giveaway, så er man med i giveawayen. Giveaway. Der er ingen, der har skrevet giveaway, så... endnu. Det lægger lidt, men... stadigvæk. Så bare kigger på din chat imens. Ha! Det er stadig, der lander her. Oj, kan jeg dræbe ind imens, siger jeg jo. Og du er ikke landet ved mig, vel, eller hvad? Du er, og du tager ikke mit tools. Og det er dig, der har taget chesten. Ja, det er min chest, der. Hvad laver du, eller hvad? Hvad? Ja.
Niklas, komm mal hjælp. Jamen, jeg har ikke også lyst til at bytte. Jeg kommer! Oh, nice, mand! Var det kun ham? Ja, det var kun ham, der dræbte mig, Ola. Eller, nok mig. Undskyld, Ola. Niklas, du har ikke... Nu kommer der snart ind. Har du, hvad hedder det, noget, som man kan heale med, Niklas? Nej, jeg har ikke. Jeg har minis. Ja, der er en shotgun. Jeg vil gerne have en shotgun. Stod du her? Hvad havde du? Niklas, jeg har en medkit. Okay, nice. Var det højere op, eller du død? Jeg har et blot shotgun her. Ja, jeg kommer. Hallo, hvor er du død? Var det heroppe? Nej, længere nede. Længere nede? Hvor han? Er du derinde? Niklas, hvor var der en blå shotgun? Ja, hvis du lige var nede til over for hende. Kom ind til mig, kom Niklas ned ad trappen, ned ad trappen, ned ad trappen. Jamen, han kan smadre væk. Gør vi det? Sådan, og nu går vi ned ad trappen. Hurtigt, shit mouse, nu dør vi. Hvor er han? Ja, det ved jeg ikke. Jeg bliver lige pludselig bare downet. Lige med, så kommer han. Hvor er den shotgun, han? Men den lå nedenunder. Det sagde jeg til dig 5.000 gange. Hvor er nedenunder? Ej, ikke helt nedenunder. Den ligger lige her. Et skud, kan du ikke lige droppe mig? Et skud? Jeg har kun et skud. Det er min. Drop skuddet til shotgun. En anden. Er skuddet? Nej. Kom, nu går vi op. Nu skal vi bare helt op. Kom ind. Jeg skal lige ødelægge den her trappe. Så kan de ikke komme op. Kom, skal vi højere op. Trappen er jo her, Magnus. Du skal ikke sætte den... lige meget. Kom op, så smadrer vi den her. Så kan vi komme højere op, eller så er der ikke nogen trappe, vel? Med skud på dem, jeg har en snak. Du nåede at hænge med jer, altså. Nej. Så bliver bare snipet fra det andet sted, jeg sikkert. Der ligger noget healing dernede. Men det gider vi ikke lige holde. Vi skal lige holde sammen, hvor er det der? Eller? Og det stod derinde. De går sikkert ind i huset, og så... Jeg tror, de der er trapper. Små lige hurtigt, lidt af noget ved. Skal vi gå ned, eller hvad? Ved jeg. Jeg vil bare lige have noget byggemateriale. Der er noget healing derovre. Hvor mange skud har du til en AR? 84. Ja, okay, pas på. Jeg har brug for noget ammo, mand. Pas på, Niklas, pas på. Bare lad dem smadre det.
Vi skal selv lige lave et hul. Okay, det var det, det der, Markus. Ja, bare hop over jo. Bygge eller sådan noget. Nej, for helvede, Markus. De kan jo smadre det der pis. Ja, de er jo et langt væk. Ja, Markus. Det var de. Det var de. Ja, de er jo rigtig langt væk. Det var det faktisk. Nej, det var det ikke, fordi jeg lige ved os nu. Nå, ja. Hvad så, Oliver? Åh, jubilation. Ej, dem der ser med, prøv at skrive. Niklas, ser du min livestream? Ja. Så er du den ene, der ser det. Hvem har den anden så? Til det. Der var et lille læk. Bedst. Åh, den nye shotgun. Heavy shotgun. Den er ikke den nye meget mere. Den er ikke mere, men den var ny. Ja. Okay, klar. Nu har vi... Okay, sidste. Shit, man. Han har shotgun, man. Jeg kan ikke gøre noget, jeg har ikke noget. Og hvor er du henne? Land på land. Okay, jeg er under dig. Er det? Oh, nej. Ej, en hacker, man. Trip. Ja, men helt seriøst, han kan jo ikke vide, at jeg står derinde, og døren står åben, og han kan se, der ikke er noget derinde. Hvorfor vil han så gå derind? Bedste pæne. Åh, det er mig, der mangler. Carl har besøg af Markus 1. Den skal du ikke se, den er mærkelig. Jeg har set. Hej. Hvem er det der for en, hvad er det der for en mand? Du ved at dø, Grin. Man kan se det, du ved at dø. Hvordan er der skrevet giveaway? Er der? Åh nej, vi skulle da ind til lidt. Oh, look. Vent lidt. Vent lidt. Oj, Maus, hjælp mig. Hjælp mig, jeg tager ikke.
det? Hvorfor døde I alle sammen, mand? Men jeg sidder og ser til alle sammen. Jeg nåede Oliver lige ved siden af mig, og så vælger han at... Hvad? Well. Ja. Jeg var nede, fordi jeg hoppede ned på land. Der er kommet nyt ansigt på det der sted. Ja, yeah, I know, ja. Yeah. Oliver, I know, jeg har set det. Der så det lige sidste runde, sjovt nok, ikke? Så det behøver jeg ikke alle sammen, det jeg siger. Det er mit hoved! Okay! Det ved jeg ikke. Damn, son. Skal vi ikke lande i et andet sted til det? Nej. Jo. Jeg gider ikke lande til det. Det er det bedste sted. Jeg har bare retalt, hvorfor det der er beslut. Der er faktisk ikke det helt enige. Og hvad laver du? Du må selvfølgelig gå den der vej. Men... Det ved jeg sgu ikke helt, om du giver. Jeg tror jeg sgu ikke er til det her hus, der er lige nede foran mig. Kan jeg lande med lige nu, mand? Så har det udlagt af mig, du skal ikke lide det her. Det har jeg allerede gjort, så. Du skal ikke lide det her. Jo, jeg har. Bare se, nu har jeg en porter for dig og alt muligt godt. Godt loot, ikke? Ja. Jeg har bare bedre. Det kan du ikke vide. Jo, jeg kan. For jeg har lidt en dømskar. Det har jeg. Tror jeg ikke. Du er en rigtig klog. Okay. Jeg har bare en meget sejr. Sejr end dig. Vil du bygge en snemand? Ved du godt, du ikke har slået din mikrofon til, så det bliver nytter ikke at synge. Mit chest. Øj, jeg er heldig, jeg har kun blå ting. Hvad laver du? Nå. Du er grim. Ja, jeg bevæger mig legendary, hvad er det? Og legendary suppressed, lort. Står ikke. Den er fejl nok. Bedste venner, nananana. Jeg er god til at synge den her sang. Hvorfor har jeg fået den på hjernen? Og nu synger du den ikke også. Olex! Vi gider ikke at have, hvad hedder det? Password, den er så lort. Niklas, du lutter ikke det hus, jeg har. Som er de her. Hej.
blækker der. Jamen, da mine penge er blevet virkelig højt lige pludselig, så jeg kan så skyde i stedet for og... Jeg kender sådan noget, jeg ikke ved, der kommer fra på mine. Jamen, jeg hader, når det sker. Vi har det værste internet på jorden. Vi har bare det bedste internet på hele jorden. Ej, der er nogen, der har lootet der, før jeg endelig kunne komme ind i huset. Ja, det var sjovt nok mig, ikke? Hvorfor? Fordi det var mit hus. Var det da ikke? Jeg kom her først. Ej, du er over ved de andre. Nok nej. Jo, sgu da. Og så ved jeg, at jeg lootet alle sammen, så lidt rundt og gå ind og kigge på det. Kigge alle sammen, for jeg har lukket alle sammen. Der lå en mini. Hvordan kunne jeg godt bruge? Ad, hvor mærkeligt simpelthen, det er mærkeligt, det er noget, du sender til mig. Åh, Portafort. Oliver, jeg har shield til dig. Jeg dropper shield, det ryger ned af det her bjerg, så. Eller hvor det er, nu er han. Nu er mine penge ikke høje mere. Min er bare 80 eller sådan noget, eller 40 eller sådan noget. Min er 52, hvad er det nice? Min er 39, 8. Der skal være 5 inde på, der er 5, der skal skrive giveaway, så er man med i giveawayen. En gang troede du, at penge det var en god ting at have høj af. Jeg troede vi begge to engang. Jo, jeg droppede det for helvede. Ellers ligger det ligger på jorden, over ved det der store vandting. Jeg ved ikke, hvad det hedder, men... Og er du langt væk fra os nu? Ja, det er jo fordi, at det bare begynder at... Ja, jeg så nok ressourcer. Oh, god damn. Jo, det ligger... Og det ligger lige der ved det der store, store tårn. Ja. Det er lige der, jeg havde droppet det, så det rød ned af, eller ligger det op på det. Det rød ned foran på butikken, eller derude foran, lige foran. Hvorfor skrider du, Markus? Hvad, Markus? Markus! Markus! Rolig, jeg er ligesom i kamp for helvede. Report player. Hvem kigger jeg på? Report player. Hvem er det, du reporter? Er det også? Det er den, jeg kigger på. Så kigger du på mig. Vi skal bare... Ja, fordi jeg... Du skal faktisk følge grunden, og så det, så kan de finde ud af, hvad det er. Okay. Jeg kan sige lige, hvad du vil, så indtil jeg får 5 minutter port, så bliver jeg bandet, og så ja. Og så må jeg lave en ny account, og så bliver jeg udlagt af mine penge, så ja. Hjælp Oliver for helvede. Nej, sgu da. Det er for sent, sgu da. Jo, sgu da. Og det ellers sliver vi bare.
4, 3 eller sådan noget. Nå, men er du alligevel? Hvor er jeg dårlig? Jeg var næsten ved at lukke den lige ned. Eller Nej. Skal jeg bytte nu? Ja, hvis du vil. Eller om de? Jeg gider sgu ikke at sige, hvad der er godt. Der er masser af ressourcer, man. Skal lige hurtigt se, om der ligger en kiste derinde. Nej, jeg tror, der er skud. Oh shit, El Minero. El Oliver. El. Det der, det lyder klamt. Klamt, Oliver. Det ødelægger mine ører, det der. Taler der. Jeg skriver ind i mikrofonen. Jo. Nu skriver jeg. Nu! Ej, kom nu, byg. Au! Au, Oliver, sluk på den der myg der. Hvad skal jeg gøre? Oliver, sluk på det. Nej, det kan du ikke se. Sluk på det, Oliver. Jeg kan ikke sluk på det. Jo, han kan mute dig. Oliver, jeg tager min høretelefon af nu. Okay. Nu er det kan man også. Hvad er det? Nu har jeg klaret min daily challenge. Og det var jeg mute lige, fordi det der ødelægger mine ører. Taler da! Jeg skal level op, og så kommer jeg i tier 30. Altså, jeg mylder altså til dig. Hvad?
Det er fordi den går igennem min mikrofon. Min hørtelefon bliver så høje. Ej, spiller vi 50 først? Der er der mange andre, der lander for helvede. Er du fået jumpet på samme tid med Oliver? Jeg jumper til pladsen. Så alligevel ingen, der allerede dør her, men det var meget dumt. Jeg er døde. Jeg tror lige på det, mand. Nice. Jeg tror ikke engang, der er nogen, der har landet pleasen. Det ved jeg ikke. Første våben, LMG pink. Ej, jeg fik en blå en. Det er bare testen på fodboldbanen, den er mega pro. Jeg har ikke en anden, der har landet det samme sted som os. Jeg skal lige se, om jeg har... Jeg har 2 shields. Jeg har bare brug for en sniper lige nu. Det har jeg sat i en mørs. Jeg kigger han, det ved jeg ikke. Åh ja, det er der. Jeg kunne slet ikke høre den. Ej, så det er ikke sniper. Scheisse, jeg vil bare gerne have en sniper. Hvad tror du ikke, jeg vil have, mand? Og lige pro er rigtig ude pro, ej. Skal jeg være ond med Oliver, ej. Hvad har du fået, eller? Jeg har fået en bowl. Hvad hedder den? Hvad fik? Bowl. Hvad sagde du? Wow. Ej, igen. Oh, loungepad. Jeg åbner 2 kister, og ikke en sniper. Det kan jeg ikke klare. Jeg tager, jeg ved ikke, er det her doghouse? Det var det. Der er sådan et stort hus, som jeg har lukket. Lukke 2 hus, mand. Er der nogen, der har en sniper eller noget? Ja. Nej, det har jeg sagt i mig. Åh, jeg har 2 launchpad. Så kan vi flyve ind i cirklen. Jeg har masser af. Jeg skulle lige... Er der et hus, som du ikke har lootet? Nej. Der er vi af 3 her, han. Mm. Hvad fanden var det nu, jeg droppede? Okay, jeg har min LMG, eller hvad den hedder, LMG, det. LMG? Det har jeg også. Og jeg har min pump og en tag. Jeg går hen mod cirklen. Niklas, vi går op på en af de højeste bjerge, der er her. Det er nok det her bjerg, så det går vi lige op på. Ja, jeg skal lige hurtigt... Jeg sagde det med ikke så mange byggematerialer. Jeg har. Meget har du? 359 minutter. Det er fint nok meget, altså. Jeg tror ikke, jeg får brug for mig, men jeg tror lige, jeg... Kommer lige 2 sekunder. Åh, blå er... Den gider jeg ikke at bruge.
Der kom en anden på vores hold. Niklas, er du klar? Niklas, du bygger bare videre bagefter. Når jeg kommer med at bygge materiale, for vi skal rigtig holde op. Hvis der er nogen, hvis han ødelægger det her, han gør det. Hvis ham der, han ødelægger det. Okay, så bygger du bare videre, så bygger du videre. Okay. Jeg er bange for, at han ved ikke. Det gør han ikke, han kan løbe op med os. Du bare sæt den, stop den der. Ja. Ja, og så sæt den over. Hvis der er nogen, der udlægger den her. Skynd dig hurtigt. Ja. Okay. Det er bare, bare hen mod cirklen. Ja. Men det går 100 gange hurtigt. Der kom sådan en mærkelig lyd. Jeg så mega mange meteorregn tidligere i dag, da jeg spillede. Men så var vi ikke snakket. Der er noget her, altså. Hvor når du til? Jeg er noget her. Fordi... Okay, Niklas, skal lige have noget byggemateriale, inden vi går ind mod cirklen. Ja, jeg står også lidt. Men jeg har en hel del. Og der er en, der sniper. Der er en, der prøver at snipe. Hallo? Jeg er op mod syd. Mellem syd og sydøst. På bjerget derop. Står der en. Gjorde det. Imens du løb. Oj, der er også en mod øst. 105. Har du dræbt ham den anden? Nej. Og siden af. Hjælp mig! Hvis jeg dør. Ej, hvor er det nederen, det her. Vent, jeg skal lige være lækker det her. Hvorfor går du rundt og tror det så vigtigt at have million? Oliver, jeg er muted dig, så jeg kan høre dig fra Markus, men når det skulle snakke en lille... Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Fortnite. Markus Henrik, men 11 years old. Hvad? Der er en, der hedder Markus Henriksen, 11 years old. Altså 11. Mm-hmm. Han ligner lidt dig. Gør han? Ja. Hans hår. Hallo. Hvad er det, du er ready? Ja, vent lige. Ej, jeg mangler lidt XP. Ej, den failede. Hvem er det, der sidder og gør et eller andet? Det er dig, Oliver, så. Ikke mig.
Jo, du gik på grund på alle mulige andre ting. Hvorfor lige var Niklas? Gjorde jeg for at se, jeg troede, jeg røg ud af grummeren, bare var glitchet. Man kan stemme næste stream i morgen til Skål og Fortnite. På min livestream. Jeg vil gerne lige tage jer 30. Hvilken farve er vi? Nej, vi er blå, vi får. Jeg lander pleaser. Vi får teltet. Skal vi tage teltet? Ja, vi tager teltet. Jeg tager pleaser. Jeg tager teltet. Jeg tager pleaser. Altså, jeg tager ikke teltet, fordi de andre de er allerede ved teltet nu, så de kan hoppe ned til teltet lige nu. Og det gør alle sammen, fordi de er til på serien. Jeg tager pleasant. Nej, det gør du ikke, eller du har ikke sat en der, du skal fjerne den. Det er jo lovlighed, at du må ikke lande i pleasant, når du kan sætte den der. Det må man ikke, så er man ulovligt, at man skal fjerne den, eller det, du skal sætte den der. Så det er jo lovlighed. Det er ulovligt her. Åh, jeg får, hvad får jeg? En sniper? Hvad får jeg? Hvad får jeg? Jeg har ikke set en kiste endnu. Der er en kiste der, hun sagde, no, no, det er ikke gennem dig. Oh shit, det var endnu en ammo place, man. Åh, det var meget ammo, den der ammo place. Kiste, kiste. Læg den. Man tager ikke mit hus, så bliver man... bliver man kækket, mand. Så bliver man nede. Mit hus er bare... Der er ikke en eneste kiste, mand. Hallo? Han tog min kiste. Hvem jeg driver ham med? Det kan jeg ikke, men... Jamen han tog min kiste! Ja! Ja. Det må man ikke se. Fortnite! Hvor fanden er den her chest henne? Så tager jeg det der hus, mand. I andre må ikke tage det hus, det er mit. Det er mit nu. Nej, mouse please. Nej, Niklas please, du tager bare alt mit loot. Jeg har ikke en dyt andet end en shotgun. En shotgun? Ja. Markus, du skal ikke. Så er det godt, jeg har taget det hele, mand. Maus, det er min og... Jeg har ikke taget, Niklas. Hallo. Jeg nokker ham. Jeg dør! Ej!
Jeg trykkede på revive-knappen. Og der stjal du mit kill! Det var med, det er mega irriterende, eller det er mig, der havde nok om, for helvede. Hvorfor lige ved Niklas? Ej, det kan ikke lave sig selv. Kan man? Jeg ser. Er du klar? Ja, jeg har lavet. Hvordan jeg kom så hurtigt derhen? Jeg gik derhen. Du ved godt, ikke, at han bare livet. Nej, det er jo fordi, han blev sur. Fordi han ikke, at jeg prøvede at hjælpe ham. Men jeg nåede det ikke. Ja, du har en god en for ham. Der ligger en gun her. Du er ikke død, eller hvad? Jeg skulle bare se, om jeg kunne ødelægge sådan en trappe. Der er fandme blevet lootet. Og du har den der både god til long range og til sådan hurtigt eller tæt på. Jeg kunne bare op til dem, der er gode til at bygge. Det regner jeg med, det er. Hjælp mig, hjælp mig! Hold mig, hold mig.
Ej. Nej, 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 nej. Og der så bare løber. Og nu tog de selvfølgelig mit loot, eller og der, nu skulle du også sætte din lounge pad, nu skulle jeg til at bruge den, så nu bruger du den også. Du bygger det op, og så sætter du den der. Hvorfor sætter du den lavt ned? Nu kan du ikke komme op, jo. Så finder jeg